Men Karl, du har simpelthen... Karl Marr hedder ja, dit trumpe. Ja, det er ordentligt. Karl Marr er en af den der slags mennesker, som man kan sige hvad som helst. Det er din fede spasser, og han vil overhovedet blive sur over det. Men siger man Karl, så bliver han galt. Det hedder Karl Marr, og sådan er det bare. Som Karl også har lært nogle gange. Karl Marr. Undskyld. Karl! Karl Marr hedder jeg. Fordi jeg hedder Karl Marr jo. Det er jo et navn, det er jo et ord, ikke? Så hvis nogen kalder mig Karl, så føler jeg mig fremmed. Så vil jeg godt kalde mig Kurt. Var en hurtigere bil? Nej, kunne jeg ikke. Jeg har lige spurgt Tage, han siger, alle biler lige hurtige. Jamen det ved du, det findes jo ikke. Alle, det er jo sådan noget børnehavesnak.